Halløj, og velkommen til live. Ja. Og velkommen til Camilla. Jeg tænker lige, vi giver det sådan lige 10 sekunder, til at folk lige så stille kan komme ind i liven her. Men jeg kan jo lige fortælle, at vi laver den her live, fordi at vi i sidste uge lancerede vores Hogwear-kollektion, støttende tøj til efterfødslen og generelt i livet. Og der holdt vi sådan et event herinde på vores kontor, hvor vi også havde Camilla med. Og det var bare så sindssygt godt, at jeg tænkte, hvorfor ikke lave en live, hvor vi kan fortælle alle de her vigtige ting til alle jer, der måske ikke lige er i området af, hvor vi bor. Og det vælter ind, og det er simpelthen så fedt. Nå, Camilla, jeg tænker, vi bare går i gang. Mm. Jeg har det sådan med din titel og det, du laver, at jeg vil helst have, at du selv præsenterer dig, fordi ja. Jeg er altid sådan et, hvad er det, uro, gyn og fys. Men forklar lige, hvad er det, din ekspertise er? Ja. Så jeg er uro, gyn og fys, og det står selvfølgelig for en forkortelse af nogle ting, og i virkeligheden så er det alt relateret til det her med blære, underliv, graviditet og efterfødselsproblematikker. Så det er noget af det, vi ved rigtig meget om. Det er meget sådan nørdet uddannelse, og det er ikke alle fysioterapeuter, der lige hopper på den. Og os, der gør, er klassisk enormt passioneret omkring alt det her i relation til kvindekroppen og mænd og børn selvfølgelig også. Men også er det særligt kvindekroppen. Jeg arbejder på Klinik for Kvindekroppen, som ligger inde på Østerbro, og vi har også en afdeling i Vejle, hvor vi udelukkende er urogenops fysioterapeuter. Så det er alt det her omkring graviditet, efterfødsel, underliv og i relation til det her selvfølgelig også efterfødselsmave. Det bruger vi meget tid på at vejlede og snakke med kvinder omkring. Og I er sindssygt dygtige, og vi har arbejdet sammen med jer jo i, ja, i hvert fald 3 år, vil jeg sige. Og vi har også haft en dialog, Camilla og jeg, omkring det her Hogwear, hvordan kompressionszonerne ligesom skulle placeres på maven, for at de gjorde alt det rigtige for maven. Vi startede med at lave en version, hvor den ligesom kom til at trykke nedad, i stedet for at løfte op. Så det er sådan nogle ting, vi har fået rettet til i samarbejde med Camilla. Lad os snakke lidt om mormaven, som det jo skal handle om her, fordi at den kan jo se ud på mange forskellige måder, ved vi. Men hvad kan du sige er fælles for alle, der har født inden for de sidste 6 måneder? Hvad er det, der foregår i maven efter den fødsel? Jamen, maven har jo været ret langt ude, og 100% alle gravide har haft delt mavemuskler. Det vil sige, at midtlinjen har givet sig, og mavemusklerne har givet sig, og blevet noget længere. Der er også rigtig mange gravide, som måske ikke var helt så aktive, og er helt så aktive under graviditeten, som de var før, særligt i de sidste trimester. Så der er noget styrke omkring maven og vævet, som ofte ikke er helt så stærkt på den anden side af en graviditet. Og vævet skal rigtig meget lang tid til at trække sig sammen. For nogen går det meget stærkt, og for andre tager det altså noget længere tid. Og du spurgte mig lidt til det her med måneder og hvor lang tid. Og i forhold til delte mavemuskler, der ved vi, at der går i hvert fald sådan 3-6 måneder, før at langt de fleste har trukket sig sammen. Det kan også tage helt op til et år. Og i virkeligheden så tager kroppen efter graviditet faktisk op til 2 år om ligesom at komme sig. Altså jeg synes jo stadig, nu er det jo 5 år siden, snart 6 år siden, jeg har været gravid. Og jeg synes stadig, når jeg stiller mig tilbage og laver nogle bestemte øvelser, så er der lidt, altså der er jo ikke en decideret Toblerone, men det der med, maven ser jo bare anderledes ud. Så, præcis. Og der så kan selvom godt, der går 2 år, altså er der stadig noget, der vedbliver resten af livet? Ofte har man en lidt større afstand, efter man har født 1, 2 eller 3 børn, end man havde før. De færreste ved jo egentlig, hvad de har afstand i midtlinjen før. Men det at have en lille afstand, jeg kan også godt få en lille Toblerone frem, når jeg læner mig tilbage. Det behøver ikke betyde, at jeg har en svag core eller en svag midtlinje. Det er bare, fordi afstanden er en lille smule længere, end det var før. Og når man positionerer sig i nogle forskellige holdninger eller belastninger, jamen så går trykket derhen, hvor der er mest plads, og det er der klassisk i midtlinjen, for det holder ikke helt så meget, som musklerne gør. Og så er der jo også hele det her omkring, vævet har været derude. Det er ofte mere eftergiveligt, end det var før. Og er man på andet eller tredje barn, så man også oplever, at det tager ofte længere tid. Det er lidt mere eftergiveligt end efter første, hvor man oplevede, at der kommer lidt meget noget hurtigere tilbage til egen krop hos de fleste, men altså ikke hos alle. Så tålmodighed er godt i forhold til kroppen, og så kan man selvfølgelig gøre en masse gode ting for sig selv og sin krop. Ja, og det kommer vi ind på lidt senere. Der er også noget med de her hormoner,
som bliver frigivet jo igennem graviditet, men især særdeleshed også efter en fødsel, når man ammer. Kan du ikke fortælle, hvordan, for det påvirker faktisk maven. Ja, det gør det. Og det er jo de samme hormoner, som vi har en helt almindelig cyklus, så noget af det kan faktisk også overføres til, hvordan kroppen ændrer sig i løbet af en cyklus. Men relaxin, som jo faktisk pikker i den tidlige del af graviditeten, relaxin, det er det, der er med til at blødgøre vores væv i kroppen og gøre, at vi kan blive gravide, og vi kan føde et barn, at kroppen kan give sig til det. Det kan faktisk spores i kroppen op til 12 uger efter en fødsel. Så vi er stadig bløde i lang tid efter fødslen, og det er vævet selvfølgelig også. Hvis man så ammer, så vil det klassisk også være sådan, at østrogen bliver holdt nede. Det er også derfor, at menstruationen ofte bliver udsat. Og det vil sige, at der er lav østrogen, der er faktisk også højere progesteron. Nu begynder det at være lidt nørdet omkring de her kønshormoner, men de fleste ved, at vi har forskellige kønshormoner, hvor østrogen er en af dem, og progesteron er en anden. Når østrogen er lav og progesteron er høj, så er vi faktisk lidt mere sådan elastiske i vævet. Vores tarme har også en tendens til at blive lidt mere elastiske, og man har faktisk en tendens til at blive en lille smule mere oppustet. Så det handler jo ikke altid om maven og væv og muskler, men nogle gange så handler det også om, hvad der sker inde i maven. Og eller alle de croissanter, man spiser, når man er på barsel. Præcis. Men hvad man putter ned i maven, og hvordan tarmene de lader sig påvirke det, og i virkeligheden så minder det stadie, man er i, mens man ammer, en lille smule om den periode, man er i fra ægløsning hen til menstruation, hvor de fleste kender det her med, at man bliver en lille smule oppustet. Så hvis man ammer og føler sig meget oppustet, så handler det ikke altid om del i mavemusklerne og en kerne, der er svag. Det kan det gøre, men det kan altså også være hormonerne, der spiller ind. Så er der det her med træning, som jeg tror, mange genkender, især når man så har født og går med et barn, og man tænker, åh, jeg burde også træne, og der er den der bækkenbund og den der mave. Altså, kan man træne sin mave til, at den bliver stærk? Det kan man. Og jeg tror, det vi også skal snakke om lidt inden det her, det med, hvor meget træning kræver det, og hvad hvis man ikke får trænet, og det er for sent at få trænet sine dele mavemuskler og sin krop generelt, og det er aldrig for sent. Det er en rigtig god idé at træne sin krop op efter en fødsel. Særligt i forhold til bækkenbund, hvis man har født vaginalt, men også bare i det hele taget, hvis man har født eller været gravid, så har der været ret stor pres på bækkenbunden. Og har man født ved kejsersnit, så er der også nogle mavemuskler, som ofte har brug for lidt mere kærlighed, fordi de er blevet opereret og skåret i og syet i, og det kan de rigtig godt lide at få lidt opmærksomhed i forhold til at få kontakten tilbage til muskulaturen, ligesom bækkenbunden også har brug for, at vi skaber noget kontakt til den igen. Det er en god idé at komme tidligt i gang. Man skal ikke have dårlig samvittighed, hvis overskuddet ikke er der, og det kræver altså ikke så meget. Man kan gøre ret meget i sin hverdag, og hvordan man bruger sin krop. Det kommer vi lidt omkring nu her. Jeg tror også, det handler om, der er meget snak om det her med den flade mave, og komme tilbage til sin gamle krop, men at vi glemmer, at måske træning handler om, som du nævner, Camilla, at det er træning af bækkenbund, det er kernen, det er noget, der ligesom gør, at vi bliver stærke igen frem for flade, eller hvad det nu er, vi gerne vil. Selvfølgelig også blive rettet nok tilbage til, men at det er den træning, vi taler om, når vi træner træning efter fødsel. Så det er ikke tilbage til den flade mave nødvendigvis, men tilbage til den stærke mave, og sådan stærke core. Og jeg ved ikke, om vi skal komme ind i lidt af det her med træning, at vi har jo flere lag af muskler, og bækkenbunden sidder dybt. Vi kan ikke se den. Den skaber ikke nogen bevægelse i kroppen. Og lige sådan har vi nogle mavemuskler, der sidder dybt og egentlig ikke skaber nogen bevægelse i kroppen, men som er med til at holde. Og hvis man har den her mave, der buler lidt, så er det altså ofte, fordi det dybe system, som hele tiden går og arbejder, når jeg samler en baby op fra gulvet, bare tager et glas vand, så skulle det dybe system, faktisk både bækkenbunden og den dybe mavemuskulatur, den skulle gerne tænde for at holde vores core og for at stabilisere ved helt lave belastninger. Og det vil sige, at i dagligdagen, der skulle vores kerne faktisk gerne være aktiv, og derfor kan vi også træne den i dagligdagen. Det behøver ikke at være lange træningspas på en måde, der gør, at man træner. Det, der ofte sker, hvis man kommer lidt hurtigt i gang med træning og lidt mere high-loaded træning, det er, at man får fat i alt det ydre, for det er det, vi kan se, det er det, vi kan mærke, det er det, der laver bevægelse, lige mavebøjninger, skrå mavebøjninger, alle mulige bevægelser, der ved vi, at alt det ydre er på. Det indre skal nogle gange have en lille smule mere opmærksomhed, sådan at vi for eksempel også inddrager bækkenbunden i vores træning og i vores core-træning. Og det er meget nemt at få implementeret i en hverdag, hvor man måske har lidt travlt med en nyfødt eller flere børn derhjemme. Så man kan gøre rigtig meget der. Det kommer vi også lidt ind på senere, fordi sidst i udsendelsen, der viser vi også tre øvelser, som I nemt kan lave. Ja. Men Camilla, du skrev til mig det her med, at hvis man bruger maven som en hylde, så bliver den en hylde. Ja.
Altså, jeg tror godt, jeg ved, hvad du mener, men kan du ikke lige sådan forklare det? Jo, men kroppen er ikke klog i den forstand, at den ved, at den skal komme tilbage og være stærk. Ballerne, som ofte også bliver flade under graviteten, fordi vi positionerer os i forskellige stillinger, bliver ofte også flade, og de ved ikke, at de skal være stærke at sidde der. Så det er det her med use it or lose it, og det samme med maven. Så når vi bliver gravid, så positionerer vi os, og det gør tyngden, lige at se, om jeg kan stå lidt mere på midten, så vil vi ofte stå en lille smule mere sådan fremskudt med maven, fordi det er det, som tyngden også giver os, og så tilbage med overkroppen og en lille smule større runding her. Når vi gør det, så hvis vi har, så åbner vi faktisk vores kropstamme op til, at vi har vores diafragma, vores brystkasse, vores bækkenbund her, vores bæk. De skal gerne stå sådan fint oven på hinanden. Og når vi så står sådan her, så åbner vi det op. Det vil sige, at vi skubber alt vævet frem. Det er fint, når vi har en baby i maven, så kommer baby ud, og så har vi ofte en tendens til at lande her igen. Og i stedet for, at baby nu ligger inde i maven, så ligger baby på maven. Og så bliver maven lidt den her hylde, vi bruger til at bære baby på. Mm. Og der er kroppen altså ikke klogere, end dem gør bare det, vi beder den om. Så hvis vi beder den blive til en hylde, og den passende kan være der, jamen så bliver den der bare, og så er den der, hvor den fylder lidt mere måske. Hvor hvis vi beder den om at gøre lidt andet, og måske være en lidt mere større medspiller i vores holdning, f.eks. komme lidt mere tilbage her, så holder den os faktisk bedre. Og så har vi også fornemmelsen af, i stedet for at vi presser vævet frem her, hvor vi oplever den her lille morbule eller mormave, jamen så flytter vi faktisk organerne lidt mere tilbage, og så vil vi også opleve, at maven bliver presset mindre frem. Fordi det, at maven bliver presset mindre frem, det kan have nogle konsekvenser i forhold til det her med at gå og spænde i maven hele tiden og føle, man ser gravid ud. Det kommer vi også tilbage til. Men det er en god idé at positionere sig lidt anderledes, så man ikke altid bare bruger den der mave som hylde. Mm. Ja. Og vi var lidt inde på det før, men det her med en stærk core er vigtig. Og du har fortalt mig det her med, at hvis man går og spænder op i de ydre mavemuskler, så kan man faktisk få en svag core. Kan du ikke lige forklare det forhold? Jo, det er måske ikke altid det, man spænder op, der giver en svag core. Ofte så er det den anden vej rundt, at man måske har en svag core. Det har de fleste, der har været gravide og har født. En core, der har brug for lidt ekstra opmærksomhed. Og igen, det er de her dybe muskler, vi ikke nødvendigvis kan se eller mærke. Og så vil der ofte ske det, hvis man oplever, at maven buler eller man føler sig svag, så begynder man at gå og spænde i maven. Og det er ofte det yderlag, vi ligesom går og holder maven med. Altså de yderlag af muskler, som er skabt til at bevæge os ud i kraften, når der skal noget, de er ikke skabt til at holde os dagen lang. Og det, der sker, når vi går og spænder i vores mave hele tiden, hvis vi forestiller os vores mave som sådan en ballon, med der er organer og væske inde i, men vi forestiller ballonen med luft. Hvis jeg går og spænder min mave hele tiden, så sker der tryk ind i maven. Og det tryk skal jo gå et sted hen, og det er fint, vi kan godt lide tryk i maven. Det er hele tiden det, der gør, at vi stabiliserer os selv. Men hvis tryk er vedvarende her, så vil der ske det, at det enten går ned mod bækkenbunden, som kan give op, eller den kan spænde op. Men det går også op mod diafragma, som jo lige har siddet sådan her under en graviditet, og gerne vil ned og arbejde igen. For diafragma skal vi bruge til at ilte kroppen og berolige vores nervesystem. Det er også med til faktisk at fjerne noget af det væskeflow, som kommer ind i maven jo helt naturligt, der er diafragma med til at fjerne det væske op mod hjertet igen. Så vi har brug for, at diafragma kan bevæge sig. Vi har brug for, at bækkenbunden kan bevæge sig. Så det er ikke så hensigtsmæssigt at gå og spænde i maven dagen lang. Så er det bedre, at man styrker sin core og får styrket det indre og måske positionerer sig lidt anderledes. Og så gør nogle tiltag, for at man ikke hele tiden går og spænder i sin mavemuskulatur. Det kunne være tøjet, det kommer vi lidt ind på, fordi der, hvor hokværen og det her støttende tøj er mega godt. Men det kan også være det her med at gå ind og tøj, hvor man egentlig bare kan slippe maven fri. Ja, fordi jeg tænker egentlig, det er en... Og i øvrigt, altså stille spørgsmål i kommentarfeltet. Jeg kan se, at vi har Louise, der sidder herude, og hun viser mig et spørgsmål. Nu kommer I ind på noget i forhold til kejsersnit. Har du noget særligt at sige om kejsersnit, fødsler og mave? Ja, der er meget at sige. Meget godt at sige. Kejsersnit er jo her, hvor vi får noget arvæv i maven. Og nu ved jeg ikke lige, hvad spørgsmålet går på i forhold til det her med kejsersnit. Men nogen oplever, at der kommer den der lille hylde. Og det kan være, at det er det, der bliver spurgt til, når vi også snakker om hylde i forhold til maven. Altså det er hud, der hænger ud over? Ja, det er hud, der hænger ud over. Ja. Og det kan skyldes flere ting. Det kan skyldes den måde, man er opereret på. Den måde, som man er syet på i vævet. Det kommer også lidt an på, hvor mange lag de har syet. Det kan være forskelligt fra kirurg til kirurg og kvinde til kvinde, hvordan de syer. Men det kan også være, fordi arvet er stramt og trækker indad. Og der er sådan en rigtig god idé at arbejde med sit ar.
Og som jeg også nævnte før, så er det lidt sværere at få kontakt til mavemusklerne efter en operation i maven, end hvis man er født vaginalt. Så her er det måske endnu vigtigere at give lidt kærlig omsorg til sin mave. Også mod bækkenbunden, men hvor kvinderne, der er født vaginalt, måske har lidt mere behov for at få god kontakt til den bækkenbund. De har noget arvæv nede i underlivet måske. Så har kvinder efter kejsersnit arvæv i maven, som skal have lidt ekstra opmærksomhed. Jeg håber, det var svar nok på dig, der spurgte til kejsersnit, eller I sidder sikkert flere derude. Ja. Og endelig stille spørgsmål. Vi har også lagt tid ind i live her, så der kan komme nogle spørgsmål til sidst. Men jeg tænker, nu vi snakker om denne her, det her, du nævnte det selv lige, det her støttende tøj, og det er jo her, jeg gerne lige vil lave sådan en whoop, over til vores hogwear, som vi jo har lanceret i denne her uge. Og dem har vi jo kæmpet med i 2 år, tror jeg, for at lande på den helt rigtige måde. Vi startede med at lave, og det kan I også se i sådan en Instagram-opslag, jeg har lavet, men altså at lave sådan en meget højtalget. Og så tænkte vi bare, så skal der jo bare noget kompression ind her. Og så var du på besøg, Camilla, og så trak du i dem, og så var du sådan, ja, jeg tror, altså jeg vil nok ikke lave dem så højt, sagde du på det de første. De begrænsede nemlig vejrtrækning, og det at diafragma kunne bevæge sig rigtig, altså bevæge sig frit. Så de var lige en tand for høje i forhold til, hvad støttende tøj egentlig skal give. Så blev det lidt for støttet. Ja. Ja, og jeg tror også, det var sådan en, fordi så, hvis man googler postpartum clothes eller belts eller sådan noget, så finder man alt muligt, der går nemlig helt derop og suger ind som et korset. Ikke? Og så der blev vi lige guidet i den lidt forkerte retning, men så var det godt, du kom ind ad døren og hjalp lidt der. Der var også det andet, hvor at vi havde lagt noget kompression omkring maven, og så har vi ændret det til nu, fordi du sagde, det der kan være med det, det er jo, hvis det så begynder at skubbe ned. Og hvis vi også begynder at tale om prolaps, altså at man kan have underlivsprolaps, og det er jo ikke særlig godt, hvis man så også tager noget tøj på, der skubber tingene nedad. Så det vi ændrede efter at snakke med Camilla, det var, at vi lagde kompressionen ind allernederst. Jeg har den faktisk på her, så vi kan jo vise det. At det ligger helt hernede, så det trykker ind her, i stedet for at mose ind her. Det er også derfor, vi har fået lidt spørgsmålet, er det shapewear? Og det er det ikke. Vi er ikke ude på at give en vipsetalje og trykke dig ind, sådan så du får en timeglasfigur og alt det der, som shapewear gerne vil. Som også er langt mere elastan produkter end det her. Vi vil bare gerne sørge for, at du får det her kram nede på den nederste del af maven, og også at give dig et kram omkring maven, men ikke i sådan en grad, at det bliver for meget. Og det er også derfor sådan en lille note til det, hvis du køber dem, og du synes, det sidder for stramt, og du ikke kan trække vejret, og det bliver ubehageligt, så skal du gå en størrelse op. Vi har allerede ligesom set, at det er, man har en tendens til sådan at vælge måske den størrelse, man umiddelbart er, men hvis man er til noget, der ikke sidder så stramt, så gå altid en størrelse op. Det vil du også kunne passe. Mm. Men hvorfor, Camilla, er det, at det er godt med støttende tøj i den her efterfødselstid? Jamen det er der mange gode årsager til, eller vi har også snakket om det her med, hvornår og tidligt må man begynde at bruge det, og det er jo individuelt, men det kan vi godt lige komme tilbage til. Mm. Vi anbefaler meget ofte støttende tøj, fordi rigtig mange af de kvinder, der kommer ind i klinikken hos os, har udfordringer med delte mavemuskler eller en svag core. Og så går de og holder, altså aktiverer de ydre mavemuskler, som vi lige har været omkring nu her. Og det er super uhensigtsmæssigt for bækkenbunden, hvis den også er svag og har lidt udfordringer. Men det er heller ikke særlig hensigtsmæssigt, hvis man rent faktisk gerne vil have kernen til at arbejde. Fordi hvis alt det ydre spænder op, så inviterer vi ligesom ikke kernen på. Så siger det jo bare til kernen, hey, vi arbejder, du behøver ikke gøre noget. Så tænker jeg, okay, easy going, jeg bliver også brugt som hylde, så jeg er bare her. Så hvis vi gerne vil invitere kernen lidt mere ind og gøre det arbejde, den egentlig er skabt til at gøre, altså holde jer dagen lang, så man ikke er fuldstændig udtræt omkring sin core, når man når aften, så skal man altså prøve at give lidt slip i alt det der ydre. Og det kan være rigtig svært at give slip, både for kvinder, der lige har født, men det her det er altså også for mange, noget, der hører til teenageårene, at man allerede der er begyndt at spænde i maven. Vi har mange kvinder inde, hvor jeg spørger, går du og spænder i maven? Og så siger de, nej, det har jeg ikke lige tænkt over. Og så snakker vi videre, og vi vejleder, de går hjem og arbejder med noget, og så kommer de tilbage, og så siger de, jeg har faktisk mærket efter, at jeg går og spænder i maven hele tiden. Mm. Og jeg kan slet ikke give slip, og når jeg giver slip, så er det fysisk ubehageligt for mig, og jeg tror faktisk, jeg har gjort det, siden jeg var 15. Og det er mega vigtigt, at man øver sig på det. Og så er det altså ikke overnight, at man bare lige giver slip på maven og begynder at trække vejret, selv hvis det er fysisk ubehageligt. Og der er lige præcis det her tøj, der går ind og støtter og holder maven og giver det her sådan lidt kærlige kram. Det giver den her fornemmelse af, men du behøver ikke gå og holde dig selv, jeg er her.
Og så kan kernen faktisk arbejde i de belastninger, som vi jo hele tiden går og gør, og særligt med små børn, det er ikke de fleste, der sidder stille dagen lang. Så man inviterer på den måde kernen lidt mere på ved at gå i noget tøj, hvor de ydre kan slappe af, og hvor man i det hele taget kan slappe lidt bedre af og trække vejret frit, fordi diafragma er også en stor del af den her kerneaktivering. Og der er jo sådan en, fordi vi har fået spørgsmålet også, da vi havde vores event, både med Hogwarts, men også med vores graviditetsbælte. Der er sådan en forståelse derude omkring, når hvis jeg nu tager noget støttende på, og hvis jeg løfter min mave, hvis jeg holder på den, så bliver den jo bare svag. Hvad er det rigtigt? Altså det er der intet, der tyder på, og der er sådan lavet nogle ældre studier, som viser det her med, at hvis man går med noget, hvad hedder det, kompression eller noget facilitering ned omkring vores ankler, det kunne være en sportstape for eksempel, hvor man tidligere har tænkt, at det her var noget, der gjorde vævet meget sværere, så er der faktisk tværtimod vist det modsatte af det her med, når der er noget, der sidder og faciliterer lidt, så er der faktisk en større sandsynlighed for, at det arbejder mere aktivt. Der er ikke lavet studier på maven. Så langt er vi slet ikke endnu i forhold til det her med Hogwear. Der er lavet i forhold til bælter og graviditet, hvor man ser, at bælterne faktisk øger, hvad hedder det, den fysiske aktivitet og øger, hvad hedder det, mindsker smerterne og gør dermed, at man kan være mere aktiv, og dermed bliver man jo også stærkere. Jeg tænker også, det er lidt det samme med det her. Ja. Så nej, det er slet ikke noget, man skal være bekymret for, at musklerne bliver svage. Det har jeg aldrig set som en bivirkning eller en konsekvens af det at gå i noget støttende tøj. Igen, det skal være støttende og ikke masende eller shapende. Nej. Let støtte, let kompression, der føles rart. Føles som det der, det er rart. Kan vi lige kort runde, fordi det er nogle af de spørgsmål, vi får allermest, det er, kan jeg bruge det, når jeg har fået, når jeg fik et kejsersnit, og også ved delte mavemuskler? Mm, ja, og det rigtigste svar vil være, ja, hvis du føler, at det er ret for dig. Momkan har lavet den her kejsersnitstrusse, som lige præcis gør plads til arvet, og den kan være rigtig god i den første tid efter fødslen. Og jeg ved også, at Nana dem faktisk også lidt i kraft af den her kejsersnitstrusse kiggede lidt ind i Hogwarts, fordi der var rigtig mange, der synes, den var rar med det der kompression. Og lige præcis det her med del i mavemuskler, der er rigtig mange, der går og spænder i maven, så vil Hogwarts være super rart at have på. Der er nogle kvinder med del i mavemuskler og med, hvad hedder det, en svag kår i det hele taget, som synes, at det her med at have noget, der strammer bare lidt, det giver dem fysisk ubehag. Og så skal man selvfølgelig ikke have det på. Men det handler ikke så meget om tilstanden delte mavemuskler. Det handler simpelthen om den enkelte og hvordan det føles at have det her. Og der er altså forskel på stramme korperbukser, som de færreste synes er rart, når man sætter sig ned, så maser de ind. Anna havde sådan nogle lidt ufleksible bukser på, som jo ser virkelig dejligt ud, men som slet ikke giver sig i løbet af dagen, når man putter noget ned i maven, og den lige så stille måske vokser, fordi man heller ikke har været på toilettet, eller man lige spiser. Det er jo derfor, jeg ikke har gået i korperbukser de sidste 5 år, men okay. ja. Men så for nogle er det rigtig rart, men mange af de her bukser mangler elasticiteten til at følge kroppen i løbet af dagen, og det gør det her sådan lidt mere elastiske materiale. Der er også mange, der spørger, hvad hedder det, fordi hvis de har brugt vores graviditetsleggings, om det er det, det samme, er det, hvad er det, jeg får? Og det er, altså man kan sige, garnet, der er blevet brugt, er med vores graviditetsleggings, er det bambusviskose, det her det er mikromodal. Det har meget af den samme følelse og udseende, og også vi har også lavet vasketest, det taber ikke farve, det forbliver, den holder også kompressionen, der er også nogle af jer, der spørger. Når man, så tager jeg det på, og så bliver den vel mindre og mindre stram. Nej, det gør det faktisk ikke. Den holder rigtig meget elasticiteten, så hvis du føler, du har fået den forkerte størrelse, så returner og gå en størrelse op. Jeg kan sige, at jeg har størrelse medium på her. Der kan man se, at den er sådan lidt løs heroppe. Det er min mere chill leggings. Hvis jeg skal have en lidt strammere udgave på, så kan jeg også passe størrelse small, så får jeg et lidt større kram. Men det er jo altså... Det er ikke one size fits all, så det er virkelig sådan noget med at fornemme, hvad kan jeg godt lide. Er man en af dem, der ikke synes, at det skal sidde alt for stramt, så vælger størrelsen. Jeg bruger også normalt small faktisk, og har også en medium på. Jeg kan godt lide, at det sidder og støtter, men må helst ikke være alt for stramt på mig. Jeg kunne sagtens have en small på også, uden at det er fysisk ubehag. Jeg kan bare godt lide, at det er lidt større, når det shaper. Så jeg ikke shaper det, man ikke kalder støtter. Nej. Ja. Krammer. Lige præcis. Camilla, jeg tænker, at vi skal vise de her øvelser. Ja, og så ting, som vi nævnte, kom tilbage til det her med, hvor tidligt må man bruge det. Ja, fordi Nana skrev til mig, hvor tidligt må vi egentlig bruge det her, fordi vi har skrevet 4-6 uger på produktet. Nogen er der noget i vejen for, at man bruger det med det samme. Og det er der faktisk ikke. Igen kommer det meget an på den enkelte. Men det, der er meget vigtigt, det er, at lige når man har født, der er maven jo naturligt noget større, end den er f.eks. 4 uger efter. Det vil sige, at tøjet, det er den størrelse, man klassisk ville skulle hen i 4 uger efter, der vil måske stramme lidt meget på en mave, der lige har født. Der kan det måske være bedre, hvis man har haft graviditetsleggingsene, og så tage dem på.
For det, der sker, hvis vi er, at vi får for stor kompression på, og vi har skrevet sådan de der fire, jeg kan ikke huske, vi lander 4-6 uger. 4 uger, ja. Det er, at når man maser for meget ind, og særligt hvis man jo også er født vaginalt, så øger man altså trykket ned mod bunden. Og her har vi en bækkenbund, der forsøger ligesom at komme tilbage, noget væv, der forsøger at komme tilbage i en helingsproces, og det skal i hvert fald, tænker jeg, have 4 uger, inden man begynder at lave kompression. Man kan sagtens have masser af støtte på, de skal bare ikke være alt for stramt. Så hvis man har en størrelse større, kan mærke, at det her det føles godt, jeg får ikke nogen tyngde, det er bare dejligt, jamen så gør det, og så få gang i jeres vejrtrækning, få gang i at bruge jeres mave, og ikke være bange for at bruge den i løbet af dagen. Det er ofte det, der skal til for, at den får sin styrke tilbage. Men I kan altså godt bruge den ret tidligt. Jeg vil anbefale, at I ikke tager noget, der er alt for stramt på i den første tid. Så lad lige maven komme tilbage, bruge noget gravitetslægningslæggelse eller andet. Og så må I ikke opleve tyngdegener ned mod bunden, når I har noget, der støtter jer og krammer jer. Så er det, fordi trykket er lidt for stort. Men altså, så når der er gået 4 uger i hvert fald, så kan du hoppe i dem her, og så behøver du ikke have gravitetslæggelsen på i 2 år, som jeg tror, jeg havde det, indtil min kæreste sagde, nu skal du sælge dem der, eller smid dem ud. Så er det et forsøg på at lave nogle sorte leggings og shorts, det her det er jo shorts, som jeg står med, som ligesom er lækre og kan bruges efter et fødsel, uden at det krammer for meget, men også hvor den holder lidt, og du kan komme ud af de der graviditetsbukser og leggings og sweatpants og hvad vi ellers har. Ikke? Du kan købe den tidligt, og så kan du prøve at teste det af, og så kan du ret hurtigt, tror jeg, mærke efter, er det her rart, eller er det for tight endnu, indtil min mave lige har fået lov til at komme sig. Og lige om lidt, der deler vi en kode til en rabatkode til Hogwear, men vi skal lige vise de her 3 øvelser først. Ja, ikke? Jo. Så, og nu har vi valgt nogle øvelser, der er stående og siddende, og det er der flere årsager til. Både fordi det er mega nemt at gå til, og særligt hvis man er mor, der har et lille barn. De her øvelser kan man faktisk pretty much lave med en baby på armen. Men også fordi, at kernen er faktisk mere aktiv, når vi står. Det der med, at vi altid laver mavetræning i liggende. Der er kernen jo ikke skabt til at stabilisere, for når vi laver liggende træning generelt set, så er vi jo, når vi ligger os ned generelt, så er det jo kroppen skabt til at slappe af. Så det er en mere naturlig måde at træne kroppen på, at lave stående og siddende træning for eksempel. Og dermed ikke sagt, at vi ikke laver liggende træning, det gør vi det, der er mange argumenter for, at vi også gør, fordi vi kan få større load på mavemusklerne, men vi har lavet de her siddende og stående. Og jeg synes, vi skal starte med de stående, fordi det er lidt nemmere. Og jeg har fået lov til at bruge en anden som case. Det, der er en god idé, når man begynder at træne sin mave efter fødslen, det er, at man også får bækkenbunden med. Det er der rigtig mange grunde til, fordi bækkenbunden ofte er gravid, men også fordi, at når man aktiverer bækkenbunden, så skulle spændingen gerne gå op i den dybe mavemuskeltransversus. Vi ved, der er en direkte synergi imellem de to muskler. Det kan godt være påvirket efter en graviditet og en fødsel, så det ønsker vi at genskabe. Og derfor så går jeg lidt ind i det her med at sige til Nana, nu kniber du. Og det må du gerne gøre, Nana, bagfra, som skulle du holde på noget luft. Lav et lille knib. Og det håber jeg, I har fornemmelsen af, hvordan man gør. Og ellers så opsøg en urogenomisk fysioterapeut, der kan hjælpe jer til, hvordan er det egentlig, jeg kniber. Men som udgangspunkt, knib bagfra, uden at det er ballerne, der spænder op. Det er det der blåbæret. Ja. Altså samle et blåbær op med... Løfte et blåbær. Ja, og så husk at sænke det igen. Og grunden til, at vi bruger blåbær-metaforen, det er fordi, at det er ikke nødvendigt at lave et maksimalt knib altid. Så kan det faktisk være sværere at slippe. Og vi ved, det handler ikke så meget om maven, men vi ved, at der er rigtig mange kvinder, som har tendens til at få en opspændt bækkenbund, en overspændt bækkenbund, kniber simpelthen for meget. Ligesom man går og aktiverer maven for meget, så kan man også gå og aktivere bækkenbunden for meget. Vi er jo simpelthen så bange for ikke at lave nok af de der knib, så er det åbenbart også for meget. Præcis. Og det er ikke fordi, man skal være bange for, at alle laver for meget eller for lidt, men bare husk at give slip igen og ikke gå og holde på den der bækkenbund dagen lang. Så et lille knib, gerne bagfra, som om man skulle løfte et blåbær og lægge det ned. Det kan godt være meget at sætte på. Vi ser bare knib, og så laver man sin maveøvelse. Skal vi prøve, Nana? Mm. Vi starter lige med den stående, og kan du komme lidt længere den her vej? Mm. Og så stille dig op. Ja, nu stiller jeg mig front til. Og så starter man simpelthen med at putte, jeg har modsat hånd og knæ. Det kan være, jeg skal sætte skal sådan. Ja, lad os starte lige med front. Okay. Fordi jeg kan godt lide, at man kører modsat hånd og knæ, som du lige gjorde. Prøv at gøre det. Op. Yes, og hånden på. Så har vi sådan en rimelig neutral krop. Det her, vi lige træner maven til at starte med. Og Nana, så laver du et lille knib, og så presser du hånd og knæ mod hinanden, uden at noget flytter sig. Nu er det lidt svært at se, hvad der sker på Nannas mave her. Men det den her kan, det er, at den faktisk, fordi vi laver knibet og aktiverer den dybe del, både får fat i de indre mavemuskler og de ydre mavemuskler. Her sker der ikke nogen bevægelse, men vi får en god aktivering. Kan du mærke det? Ja, og så tænker jeg, hvor langt skal jeg stå her? Ja, så det næste. Altså, hvor mange faktisk bare et lille knib. Okay. Så knib og pres.
Og så plejer jeg at ånde ud. Det er meget vigtigt, at man ikke holder vejret, så stempler man ned mod bækkenbunden. Slip igen. Og slip knibet. Modsat. Det tror jeg var sluppet der. Ja, knib og pres. Og slip knibet. Ja. Og knib og pres. Og slip knibet. Nu må du gerne stille dig med siden til. Ja. Så du kniber, presser og husker at trække vejret. Det er vigtigt, at I ikke holder vejret. Ja, prøv at skift. Knib, pres. Med fordel kan man ånde ud og knibe. Det er vigtigt, at man bare ikke siger hver gang man spænder sin mave eller bruger sin mave. Eller løfter sit barn for eksempel. Ja, det var øvelse nummer et. Det var en god. Nummer to, der har, den er lavet lidt som om, man kan køre den med sin babylift. Mm. Man kan køre det med en håndvægt. Og vi blev enige om, at jeg godt lige kunne låne den her. Siger man lige, at... Ja, og det kunne være en 1,5 liters flaske, det kunne være, hvad det skulle være. Mm. Du tager hånden op til øret her, Nanna. Og øvelsen her, hvis du bare lige stiller den på mig, det er en sidebøjning. Så får vi fat i taljen her, og det føler de fleste sådan set, de kan. Det kan man gøre ret tidligt her. Og hvis man så har, alligevel står og vugger baby, det bliver ja. Lyft, ikke? Så kan man lige så godt lige stå og lave den her. Hvad skal man med en slyngevuggemotor? Ja, præcis. Så man kan lige så godt stå og træne sin side, ikke? Og igen her kunne man godt se knibet på. Det er meget vigtigt, at I ikke holder vejret, hvornår? Så træk vejret frit. Jeg vil sætte knibet på og køre ned og op. Slip knibet. Knib. Så man har en bevidsthed om, at man fanger knibet, og man slipper knibet. Så man på den måde også træner sin bækkenbund aktivt. Knib og slip knibet. Knib. Ej, jeg synes, det er svært med det knib der. Ja. For. og hvis ikke I kan knibe, så er det altså rimelig safe maveøvelser, I kan arbejde med alligevel. Lad være med at blive bekymret for, at I ikke kan aktivere det. Hvis I har problemer i jeres bækkenbund og ikke kan knibe, så opsøg hjælp. Det er en god idé. Det er det generelt, hvis man slet ikke aner, hvordan man skal knibe. Fordi det er, hvis man skal træne sin bækkenbund, og det er godt at træne den hele livet. Vi ved også, at der er stor risiko for, at man kan få inkontinens senere i livet. Så er det altså godt at være bevidst om, hvad den der bækkenbund er. Mm. Mm. Man kan også holde lille knib under hele bevægelsen, så træner man det lange knib. Gør, hvad der fungerer godt for jer. Træk vejret. Det skal jeg sige 1, 2, 3, knib. Ja. Så fik vi i hvert fald lavet en i dag. Så fik vi knib. Godt. Så er der noget med en stol her? Ja, den vil jeg godt kan lide. For den, og det er fordi, jeg synes, lige præcis den her øvelse er mega god. Kan jeg flytte den lidt tilbage, Nanna, eller kan vi sænke den lidt? Kan vi sænke den? Ja, vi har sænket den. Jeg kan ikke ryge ud af. Det kunne være sådan noget, jeg kom til. Nu kan man godt sige. Ja, det kan man. Og kom lidt frem på kanten. Og så kan jeg godt lide, at man ligesom har fat nede på den nederste del af maven. Som ligesom fornemmer, det her, jeg skal have fat. Ja. Igen en øvelse, der fanger det dybe system og de ydre muskler. Du kniber, og så læner du dig sådan set bare bagud. Indtil du rammer stolryggen og frem igen. Og her burde du kunne mærke, at du fanger maven. Den er nemlig super effektiv. Man kan også lave det med en babypose, så den bare er dobbelt så hård. Så knib, læn dig tilbage og op igen. Og knib, læn dig tilbage og op igen. Og igen, træk vejret. Lad være med at holde vejret, når I træner jeres mave. Ja? Nu får vi besøg af din hund. Ja. Skal lige sætte den op. Så er den med op. Jeg har simpelthen lige valgt med på kontoret i dag. Hun har ikke valgt at være lige hjemme. Hun er ret cute. Ja, det var lige en lille sejr til hej. Vores live. Vi har, hun har sit med. Cuteness. Ja, præcis. Jamen fedt. Det var tre øvelser. Og jeg tænker også, at vi lige tager nogle billeder af dem og sender dem ud på en mail til jer. Fordi det kan godt være lidt svært at huske. Det er jo nemme øvelser, men man skal også lige, der er noget med knibet, og hvornår det lige, og hvor lang tid og sådan noget. Og hvis I har spørgsmål til alt det her, så må I meget gerne tjekke ind på vores Instagram, klinikforkvindekroppen.dk, og så skriv til os. Det er mig, der sidder og svarer på svar derinde. Så endelig skriv, hvis jeg sidder og tænker, jeg er lidt i tvivl om det der, eller jeg bliver bekymret for det der, eller... Send en besked ind på vores Instagram-profil, så er det lidt nemmere at rette de faglige spørgsmål til mig, så kan I skrive om alt omkring Hogwarts til Nanna. Ja. Og vi har også artikler og alt muligt inde på momkind.dk, men det er rent nok, skal du have en personlig undersøgelse eller en personlig vurdering? Ja, eller særligt i forhold til det, vi har snakket om i dag, tænker jeg, hvis der er sådan et eller andet, der lige popper op, eller du fik ikke lige nævnt det, så skriv spørgsmålet derinde. Yes. Louise, hun har et spørgsmål til os, tror jeg. To spørgsmål. Gode tips til holdninger med videre, så man kan bevare stærk mave og baller under graviditeten. Ja, det er noget, det vi arbejder rigtig meget med. Der er simpelthen så meget træning at gøre, når man alligevel bruger sin krop i dagligdagen. Jeg var lidt inde på det her med de flade baller og maven, der vælter frem, når man står her, både under graviditeten, men det er også klassisk det, der sker efter fødslen. Og så står man der på 5. time om aftenen og vugger baby. Ballerne bliver pakket ind i sådan en forkortet tilstand, det gør bækkenbunden sådan set også. Og så er de ikke særlig nemt med at arbejde, så de bliver flade. Måske også fordi vi sidder en lille smule mere på dem, når vi er på barsel.
Så en god idé, det er at skubbe sig tilbage, så vi ligesom får alignet bækkenet ind under brystkassen. Så igen, hvis vi har bækkenet og brystkassen, at i stedet for at stå sådan her, åbent, at vi ligesom pakker det ind oven på hinanden. Et Lego-tårn er meget mere stabil, hvis vi pakker klodserne oven på hinanden, end hvis vi pakker dem skævt. Og sådan er kroppen sådan set også. Her der kan jeg godt sådan, den ser hænge lidt mere i mit væv, og her der er altså mere aktivitet. Man kan virkelig tydeligt se det jo. Altså, ja. Det giver jo god mening, når man ligesom ser kroppen der. Præcis. Ja. Det kan være rigtig svært for mange at ligesom stå her, og det, der er også vigtigt for at huske, det er, at der ikke er nogen holdning, der er rigtig eller forkert. Men der er altså noget omkring holdning i forhold til, hvor meget det stimulerer vævet på forskellig vis. Og her der hænger mit væv, jeg beder det ikke arbejde særlig meget. Her er jeg lidt mere aktiv. Det kan være svært at huske det der og numsen ind under, hvad var det lige at skulle, og står også lige her, og barnet græder. Så en af de nemmeste måder at positionere sig på, det er ved at tage det ene ben foran det andet. Jeg har bare lavet sådan en lille skridtstående til, hvad hedder det, position her. Mit ene ben står lidt udadroteret, det er sådan set lige meget. Jeg sætter bare det ene ben lidt frem. Og når jeg gør det, og så strækker min knæ, så er jeg meget mere lignet om på hinanden. Giv sådan en lille legomand, der står her. Hvis han splitter benene, så står han også ret stabil. Hvis han står sådan her, så vælger han bagud. Hvis han står sådan her, så vælger han frem. Hvis han splitter hans ben, så står han ret stabil. Og sådan er det også med kroppen. Så det nemmeste, I faktisk kan gøre, det er at stille med det ene ben foran hinanden. Eller og gælder det også i graviditeten? Det er nu et spørgsmål til graviditeten. Ja. Ja, lige præcis. Og hvad hedder det? Jeg synes både graviditeten og efter. Man kan ikke 100% påvirke sin holdning under graviditeten. For noget af det vil jo ske, fordi maven vokser. Men man kan påvirke det meget i forhold til, hvordan man står. Så det er både graviditet og efterfødsel. Når man står sådan her, så er der mange, der siger, så bliver jeg lidt træt omkring min hofter. Og det er lige præcis det, der er formålet, fordi det er, fordi de arbejder. Og når vi beder væv arbejde, så bliver det selvfølgelig lidt træt, og med tiden bliver det stærkt, og så bliver det ikke træt mere. Så vi må godt stille krav til vores krop og stille krav til vores muskler, når vi bruger den i dagligdagen. Og lige sådan, når vi samler vores børn op for gulvet, så må vi gerne samle dem op sådan her. Det sker der ikke noget ved, men der er meget lidt aktivitet i vores mave. Meget lidt aktivitet i vores baller. Hvis vi nu strippede med numsen i stedet for, det kunne vi også gerne gøre med det ene ben foran, så er vi pludselig helt anderledes aktive. Og lidt tilbage til det her med, at man kan træne sin core meget aktivt i sin dagligdag, for den skal jo være med alligevel. Strip med numsen, når I samler børnene op, når I pusler dem, når I går ned til dem, når I står ind foran spejlet og putter linser i, eller hvad I kan finde på at gøre. Strip med numsen, og så bevæger jeg lidt mere aktivt, så bliver I faktisk stærkere, og de der baller, de bliver tændt. Kernen bliver mere tændt og mere aktiv. Så inviterer dem. Og kæresten bliver glad. Og kæresten bliver glad. Præcis. Der er et spørgsmål mere, vi lige kan nå. Spørgsmål. Er der forskel på, hvornår man må starte med at genoptræne styrken i maven efter vaginalfødsel versus kejsersnit? Har du anbefalinger? Ja, det er der. Fordi der er noget healing, der skal tages højde for, når man har fået kejsersnit. Og de første 2-4 uger, der er der fuld healing i gang. Der skal man ikke begynde at lave en hel masse mavetræning efter kejsersnit. Og det så er sagt, så behøver ikke betyde, at man skal forholde sig i ro. Det at gå en tur er jo indirekte mavetræning. Jeg vil ikke begynde at lave aktiv mavetræning, som det vi lige har vist nu her de første 2-4 uger. Jeg vil bruge tiden på at lige så stille komme ud og gå nogle ture, have fokus på min vejrtrækning, fordi vejrtrækning indirekte er med til at stimulere vores mave og vores core. Jeg vil bruge det på at få det gang i bækkenbunden. Og så efter 4 uger vil jeg begynde at træne maven lige så stille op igen. Og der kan man med kejsersnit godt opleve, at det hiver lidt og det niver lidt, når man begynder at træne sin mave. Og det er helt okay, særligt hvis det er mens man laver træningen, og man ikke oplever en forværring bagefter. Det kan godt være ømt og sådan, hold da op, nu har det lige brugt min mave. Og når man begynder at træne den dybe system, kan man faktisk godt få sådan lidt murende fornemmelse dybt i maven. Og det er den der helt naturlige respons fra en kernemuskulatur, som bliver begynder at arbejde. Når man er født vaginal, så vil jeg overhovedet ikke være bekymret for at komme i gang med at træne den her mave med det samme. Igen handler det jo om, hvilket niveau var man på før, og hvilket niveau starter jeg på bagefter. Hvis man har trænet til dagen inden man er født, så kan man starte på et lidt andet niveau, end hvis man har været inaktiv og sengeliggende, måske med smerter eller forskellige andre problematikker under graviditeten, jamen så skal man så starte lidt mere stille og roligt ud. Så alt det her handler faktisk om at finde niveauet, man starter på, og så bygge lige så stille op, og så få bækkenbunden med i jeres mavetræning. Og så huske, at jamen det tror jeg helt klart, det var. Og så også bare lige huske, at vi alle sammen er forskellige, og det kan tage forskellige. Det med også, at man sidder og siger det, så sammenligner man sig i mødergruppen og de der ting. Ikke? Det er bare virkelig vigtigt der med, at vi er forskellige, vi tager de forskellige tempi, og vi har oplevet forskellige ting i vores fødsel og graviditeter. Præcis. Og nogle ligger og tripper for at komme i gang, og nogle er mere sådan, måske har lidt mere fokus på det, jeg synes, der er vigtigt. Hud til hud, baby, søvn, kost. Kom ud og gå nogle ture, få gang i jeres fordøjelse, for guds skyld ikke være stoppet lige når I er født.
så have lidt mere fokus på de ting, som man måske jeg synes er lidt vigtigere, end at man får gang i mavetræning dagen efter fødslen. I kan med god ro i maven vente 4-8 uger, inden I begynder at træne jeres mave. I må meget gerne komme i gang, helst også med bækkenbunden. Få gang i jeres vejrtrækning. Ja, mega stærkt. Det sidste spørgsmål, vi har, hvor man bruger bæresele med delte mavemuskler. Ja, det må man godt. Og igen er svaret ja, hvis det føles godt for dig. Der er ikke noget, der er til hinder for, at man bruger den der bæresele. Og det er præcis det samme som det her graviditetsbælte, som vi også har, som vi også har været inde over, som er virkelig fantastisk under graviditeten. Det er der også nogen, der synes er rart lige at bruge i de første måneder efter fødslen. Det sidder bare lige hernede og løfter maven. Og det skulle en bæresele jo også gerne gøre, sidde nede på hoften. Og igen må I gerne være opmærksom på, at de bæreseler, som sidder heroppe og ligesom tager fat omkring taljen, ups, nu fælder noget ned, kan presse ned på bunden, og det skal det helst ikke. Så tænk på, at bæreselen gerne må sidde omkring hoften og måske mere løfte og støtte. Hvis I oplever, at det giver kvalme, ubehag, jamen så find en anden bæresele eller løsne eller brug en vikle eller noget andet, som er bedre for jer. Men altså, alle har jo delt mavemuskler efter fødslen. Det tager tid for det. Så selvfølgelig må man bruge bæresele med delte mavemuskler. Super. Det blev det sidste spørgsmål, for nu er vi nu siger den 10:40. Jeg tænker, at vi skal til at runde af. Ja. Det har virkelig været fedt, Camilla, endnu en gang at snakke med dig om det. Jeg håber også, I har nyt den her live derude og fået en masse ud af det. Jeg lovede jo, at jeg ville dele en kode til sidst til Hogwear. Nu har jeg shortsene her. De kommer også i leggings. Og den hedder Hogwear Live. Og jeg tænker egentlig, at Louise, som sidder her også og med i liven, du lige kan skrive den i kommentarfeltet, Louise. Så får I den også ligesom skrevet ind dernede. Ellers så skal jeg måske skal jeg gøre sådan her. Ej, nu skriver jeg den her, kan jeg mærke. Hogwear Live. Ej, det må jeg virkelig ikke. Det må ikke autocorrect. Sådan der. Den kode, den får I 20% med lige nu og indtil midnat i dag inden på vores site. Så gå ind og prøv og husk, mål jer, hvis og det har I nok, et målebånd, før I vælger størrelsen. Og der er størrelsesoverlap, så der skal du tage stilling til, skal det være stramt, eller skal det være lidt mere komfortabelt, så skal du gå en størrelse op. Ja, tusind tak, Camilla, fordi du kom og delte din viden. Og tak, fordi I var med. Det var dejligt. Jeg glæder mig til at komme med og se kommentarerne i feltet der. Og vi deler denne her live på både her på Instagram, men også uploader vi den til YouTube, så du kan gå ind og se den igen. Ja. Ikke? Så farvel alle sammen. Vi ses. Vi ses.